Tak for nomineringen. Mig og Philip, vi skal ud og bade. Altså, Anders nominerer mig, regner jeg med. Ja. Så nu tager jeg med. Bare for at få det gjort. Ja. Han er sgu også lige nomineret. Så. Du er på stranden nu? Vi ses. Yes, vi ses. Hej hej. Sådan. Så er vi kraftedeme på stranden. Prøv at se, hvad jeg har taget med. Jamen, vi ses derude. Jeg vil gerne nominere min kæreste, Nio. Og så vil jeg gerne nominere min mor. Og så vil jeg gerne nominere min bedste ven, Simon. Jeg vil gerne nominere Jens Lemke og Tore Vendelhaven og Malene.